Mød William og Emma. Ligesom alle andre vil de gerne leve sundt og træne regelmæssigt. Men nutidens travle livsstil og usunde fristelser gør det sværere og sværere at finde tid til at træne. Heldigvis har Bodyweight.dk samlet alt det nyeste forskning om træning og skabt et anmelderrost hjemmetræningsprogram, der gør det nemt og enkelt at få den krop, du drømmer om. Nu kan du sige farvel til dyre fitnessabonnementer, vanvittige diæter og lange ensformige træningspas. Download Bodyweight-pakken i dag. Vælg det program, der matcher dine træningsmål. Træn 3 gange om ugen, hvor det passer dig, når det passer dig. Bliv guidet af vores 45 professionelle øvelsesvideoer. Og sig hej til en mere muskuløs, slankere og pænere version af dig selv. Nu har William og Emma ingen problemer med at leve sundt og nå deres træningsmål. Faktisk så har det aldrig været sjovere at styrketræne end nu. Køb nu og oplev på din egen krop, hvorfor eksperterne er begyndt at anbefale bodyweight-træning frem for gammeldags styrketræning.